vor Far og Herre Jesus Kristus, og rigtig hjertelig velkommen til fastelavnsgudstjeneste her i Skagen Kirke. Hvis ikke man vidste, hvad fastelavn i dag, så skulle man bare kigge sig omkring og se en masse sjovt udklædte, ikke mindst børn. Og så er der nogle enkelte voksne, der også har turt klæde sig ud i dag. Og det er jo sådan, dem, der tør klæde sig ud, det er dem, der er mest vågede og tør sætte sig selv lidt på spil. Og det er voksne som regel frygteligt bange for at blive fokuseret. Og jeg vil disse vej, i mit rige stand skal I følge mig. Jeg dansede for fornemmen af folkets top, men de sagde nej, der til dansen jeg bød op. Så gik jeg til fisker og jævnemænd, de fulgte mig, og vi dansede igen. Dans stærk og med i dansens leg. Kom som I er, kom og dans med mig. Jeg er dansens herre, og jeg vil disse vej i mit rige. Jeg er dansens herre, og jeg vil disse vej i... Så skal vi høre teksten til denne søndag. Der må I gerne blive siddende. Jeg plejer ellers til den almindelige gudstjeneste at stå op og høre teksterne. Men her må I godt blive siddende, når vi skal høre om teksten til fastelavns søndag, som står i et skrift, der hedder Lukas evangeliet. Jesus samlede sine 12 disciple omkring sig og sagde: Nu er vi snart i Jerusalem, og der vil alle skriftens profetier og menneskesønnen gå i opfyldelse. Jeg vil blive udleveret til romerne, og de vil spotte og runde mig og spytte på mig. Jeg vil blive pisket og dræbt, men på den 3. dag vil jeg genopstå fra lovprisning. Amen. Amen. Tak for det spørgsmål. Ja. Nu må jeg selvfølgelig ikke snakke så højt i dag, fordi jeg er meget følsom over for høje lyde. Lige for sent i dag. Jeg har sådan nogle store lydklokker, der sidder heroppe. Og nu er jeg sådan herude igen, fordi selvom jeg har tænder i munden, har sådan nogle ører på og lader som om, at jeg er konge, så nu om ikke det fleste af jer har gættet, at jeg bare er resten. Ja, jeg tænker på, at jeg skulle starte med at synge, at jeg kan gætte, hvem jeg er, men det tror jeg er lidt overflødigt. Det er svært at skynde sig som præstekæde. Nu skal I prøve at se her, jeg har lige svidet her, at der er en, der smider masken. Og det er jo altså en voksen her, ikke? Så kan man godt blive en lille smule forskrækket. Jeg ved ikke, om nogen, der har prøvet om morgenen, for eksempel, når I går ud i håndvasken. Ej, det er nok mest de voksne, fordi I er alle sammen lige høje nok. Så går ud i håndvasken, så væsker man sig i ansigtet, og så kigger man dem i spejlet, og så lige pludselig får man øje på sig selv. Fy og bokker der også. Nej, så tænker man, det kan man ikke byde andre. Så kan man lægge, så lægger pigerne ikke ud af masken. Ja, fordi de tænker, det kan ikke være bekendt, at de smarte. Det har de ikke så ikke. Jeg svanger for det ved, for jeg er din liv, som i anden kan slå med. Jeg vil leve, jeg vil stige, det fejner mig danse, og det er jeg vil ørne i arme, og i fode, og i lus, men de er kom og dans med mig. Jeg er dansens herre, og jeg vil vise dig, i mit rige stand skal I følge mig. Kom som I er, kom og dans med mig. Jeg er dansens herre, og jeg vil vise dig, i mit rige. Lad os sammen og i kor bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, helliget vor dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. At umiddelbart efter gudstjenesten her, så har man mulighed for selv at vælge, om man vil med spejderne, eller man vil med FDF'erne, men begge steder bliver der slået katten af tønden. Så kan det være, at I er kattekonger, ligesom jeg blev sidste år for eksempel. Så får man sikkert også en fastelavnsbolle og noget
chokolade, eller hvad ved jeg, og spise eller drikke. Alle er hjertelig velkommen. Vi følger simpelthen bare med respektivt spejderne og FDF. Ja, det er indtil videre. Ej, det gør mega ondt i hænderne, det her bed her. Det gør mega ondt i en. Skal I slå til? Så slår du 2 gange. Og så en gang til. En gang til. Ja, det er fint. Ja, det var også 2. En gang til. Det får I for ned, så får vi kæveboller. Topbold. Jeg har fået stået lidt på. Det var slet ikke godt i mig, En gang til. Yep. Kom så. Ja! Ja! Der var den der. Der var den der. Hvad her kattedronningen? Nette. Lene, er der lige at give den tynd? Ja, det gør jeg. Ej, jeg må lige. Jeg får lige bakke lidt længere væk her. Det gør det. Kom så. Den er slet nu. Skal bare have en på brættet Ja, der. en der på brættet der. Så, kom så. Hvad hed han? Markus. Nej, ikke sådan nogle små nogen. Så ind for siden. Sådan her. Ja. Så fuldt knald. Og så den skal lige hænge stille igen, og så skal den have. Ja. Den er ordentligt slag. Hvad hedder han så? Philip. For mig. Det er Philip, ikke også? Det er en Philip. Ja. Philip, jeg skal også lige have et billede af det. Hvad skal du have? Den er man selv på. Sådan en. Hvor er du det? Værsgo.